placeret det her skab. Gå lidt. Skal vi have en tur ned? Ned ad det. Hvor skal det stå? Skal det stå herovre? Nu skal jeg op og komme nu. Prøv inde ved guldsmeden. Det er garanteret hans. Inde ved guldsmeden. Hvad for meget er guldsmeden? Prøv at sætte det herinde. Kan I holde døren? Jeg tror, at de sagde, at herinde skabet skal stå. Er det herinde skabet skal stå? Prøv lige at komme ind. Gå lige ind. Ismanden sagde, at det skulle stå herinde. Kan I hjælpe os med, hvor det skal stå? Hvor skabet skal stå. Ja. Vi ved det ikke. Vi er... Jeg tror, vi er nødt til at gå videre. Ja, vi skal videre i hvert fald. Har I nogle forslag til, hvem vi kan spørge om, hvor skabet skal stå? Nej. Måske ned i Solo. Nede i Solo. Vi prøver at gå ned i Solo. Kom. Ja, kom. Prøv at se. Der er også noget med... Vi snakker også noget om en bus. Hvad? Der var en, der snakkede noget med en bus. Bus? Ja. Det er hvad? Hej på. Altså, hun sagde, at vi skulle finde ud af, hvor det skulle stå. Jamen, altså jeg... Du selv finde ud af, hvor det skulle stå. Du vil helst have det sådan lidt skævt. Det ved jeg ikke. Prøv lige at finde balancen. Ja. Altså, okay, måske det her er vejen til at finde ud af det. Ja. Nej. Ja, synes du det ikke giver mening? Jeg ved det ikke. Ja. Hej. Hej. Ved I, hvor skabet skal stå? Altså, normalt så plejer man at sige, at det skal stå foran døren. Det siger min far altid, at skabet skal stå foran døren. Hvorfor det? Fordi at... Hvor skabet skal stå? Fordi at det er bare min far, der er træt af, at det ikke står foran døren. Så hvis far er træt af, at det ikke står foran døren, Ja. så skal det stå foran døren. Ja. Men skal det her også stå foran døren? Det siger min far altid. Det er rigtigt nok, jeg har set det på tv. Ja, det er Foran døren? Ja. det er stille foran døren. Ja. Det er faktisk en rigtig mand. Ja, han er mekaniker. Jeg ved ikke. Ja, med udtrykker. Er det rigtigt? Ja, og overskæg. Fantastisk. Og han ved, hvor det skal stå? Ja, foran døren. Det vil jeg gerne. Far, han er en sej. Ja. Hvad hedder din far? Bo. Det er også et rigtigt mandernavn. Det er et rigtigt mandernavn. Bo. Det er faktisk... Det er ikke... Nej, foran døren. Men kan du ikke prøve at finde ud af, hvorfor det skal stå lige foran døren, udover Jeg tror, at det er, fordi han gerne vil have, at min mor ikke kommer ind. Nej, det er rigtigt. Der er også noget med det der med dominans, noget med hvor skabet skal stå faktisk jo. Så foran døren, så er det Ja, sådan, så kan kvinden ikke komme ind. Så har man kontrol. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, det må Kontrol. være det. Altså, hvis man har placeret skabet, så har man Er også det noget magt. med dominans, det der med skabet skal stå foran døren? Dominans. Jo da, så er du da fri for... Kan I så ikke hjælpe os med at komme ind i det der center, lige at få placeret skabet, og så få vist noget magt? Jo, det er flot. Det har vi brug for. Nu har vi fået at vide af Bo, en far, en rigtig mand. Han ved godt, hvor skabet skal stå hen. Det skal stå foran døren, siger han. Men altså, fordi, og hvorfor tror du, det skal stå foran døren? Ja, det er et godt spørgsmål, det ved jeg ikke. De sagde, at det var noget med, smider I alle kæren ud? Nå. Bo, han går med sandaler, og så har han usokker, og jeg har overskab. Og det er noget med, at han ikke vil have, at moren skal komme ind i rummet. Men hvor er det bedste sted herinde? Og ligesom hvor er det mest maskuline sted i det her supermarked? Vi skal jo finde ud af at være mænd. Vi søger efter det der svaret på, hvordan er man en rigtig mand, eller hvordan er man en mand. Det forventer I at finde her. Det er det, vi har. Nu vi spørger, vi har spurgt os om, vi starter over i iskiosken, kom ind i de selv skulle gå i guldsmeden. De vidste ikke, hvor det skulle stå. Så gik vi ind på caféen, det fik hun ikke være med til. Hun synes ikke, at skab var særlig caféagtigt. Nej, det er noget med hunde også. Ja. Det var noget med... Kan man komme ned? Er der rulletrappen ned her? Jeg tager det op. Sådan. Fantastisk. Vi tager op igen. Hej. Hej. Vi skal finde ud af, hvor det her skab skal stå hen. Men er det ikke sådan, at man laver fysiske øvelser herinde? Nej, ikke helt. Det er der sådan nogle ting, er det ikke? Så man kan lave meget fysisk med det her. Nu er vi lige kravlet op og ned. Det er armkræfter. Så vi skal lige prøve at hænge der.
Så kan man øve balance. Lige se der, øve balance. Lige se, Jørgen Svend. Så er det op. Det er ikke en god balance. Okay, prøv lige igen. Prøv lige at tjekke det skilt der. Den har med en løbende mand. Skal vi løbe? Det er jo en løbebane. Så kan man lige sætte ham ud på den anden side. Hvad siger du? Men det er lidt. Hvad for noget tøj vil være godt til det? Nå, hvad for noget tøj? Ja. Det er en godt for kunderne, faktisk. Nej, jeg tror det ikke. Jeg tror bare, det kommer til at stå i vejen. Vi kan ikke sælge idéen til dig. Nej. Beklager. Du har heller ikke noget svar på, hvor det skal stå. Udover ikke i butikken her. Har du sådan en stor lidt? Nej, yogamåtte. Yogamåtte. Hvad skal du med en yogamåtte? Det er ikke mig, der skal med. Men de første 10 år, det er det værste. Så kan man det hele. Tog det 10 år for dig at finde ud af, hvor det skulle stå? Jeg kan godt se, at det er bygget af ganske let materialer, hva'? Er let materiale? Ja. Jeg har kørt med møbler i 40 år, så... Det er tungere, det er tungere. Også arrangementskab og sådan noget, det er lidt... Ja, Det brænder ikke sådan rundt med det, eller? Det er nok ikke ret mange, der vil have sådan et skab stående som det der. Det er måske det, der er problemet. Ja, det er sgu. Så du vil sige, at vi skulle skifte skabet ud? Ja, jeg vil nok give det en anden farve. Hvad for en farve skal det have? Det ved jeg sgu ikke, du. Det er sgu ikke kun damen, der har magetøj. En ordentlig mand, han er der magetøj. Det har han. Ja, fandme, ja. Så det går ikke kun i kedeldragt. Det er ikke ret mange mænd, der ved, at de bliver inviteret i byen, så skal de ned og købe bukser, før de skal se. Nej, de har som regel, så har de noget hjemme, jo. De er klar, de får de forberedt. Det er det. Det er det. Tusind tak. Det er godt. Kom. Der er musik til det. Det er lige hvor skabet skal stå. Nej. Så selv kunne du af. Tror du det? Ja. Hvordan gør vi det? Sådan der. Vi kan jo ikke stå sådan der. Er det det? Sådan der. Ja, så bare stå med sådan. Nej, vent, han skal stå sådan her. Må jeg slippe nu? Ja, det her skal stå. Det her skal stå. Det her skal stå. Ja. Ja. Hvad er det for noget, det her? Hvorfor skal vi gøre det her? Det ved jeg ikke. Du har ikke hjulpet os med. Tror du, de ved, hvordan det skal? Undskyld, drenge. Det er lige, hvor skabet skal stå. Det skal jeg stå. Ja, det kan jeg lige. Ja, prøv at se. Her nok. Gud, mand. Vi har lige været dig hele dagen. Hvad hedder dig? Simon, tak skal du have. Der er ikke nogen, der kan svare så klart endnu. Det skal stå derovre, siger han. Godt, super. I gør ligesom mig, og I gør ligesom ham. Ja. Så jeg siger. Okay, kig i den i hvert fald. 1, 2, 3. Yes. 8. Så står jeg her alene med skabet. Hvor fanden skal jeg stille det? Nu har jeg chancen for at placere det. Jeg har lært af de unge drenge, at det skal bare stå der. Der er ikke så meget betænkningstid. Ikke ligesom os fra 70'er-generationen, som er spørgsmål mig her og spørgsmål mig der, og er i tvivl om det hele. De unge, de ved sgu, hvor det skal stå. Vi render stadig rundt i sandaler og uldsokker. De er ikke uldsokker på, den der. Der er ikke nogen ulden virkelighed i det. Hvordan kan de være så præcise? Hvordan kan de vide det præcist, hvor det skal stå hen? Jeg forstår det sgu ikke. Så var der ham, den anden mand, den ældre herre, som sagde, det tog 10 år at finde ud af, hvor skabet skulle stå. Og han sagde, at der hvor han arbejdede, der kunne man sgu godt tage det skab alene. Hvad jeg skal prøve at svinge. Jeg kan sgu ikke tage det alene. Fuck, man.
Jeg kan ikke bære det. Kan du ikke hjælpe mig? Nå. En cykel med en scooter med 3 hjul. Så bliver vi med en hel masse cirkuleje. Ikke længere, du kan ikke døfter. Det tror jeg ikke, vi kan. Jamen, så nu hopper op på, så ser vi. Hey! Prøv at stille dig herinde. Se mig, der så langt du får, så springer du. Ja, du stiller den lige om der. Og så skal jeg se til, når du kommer. Det kan være stræk. Og når vi får en dør, der er nogen derinde, så det er sådan, de skal. Du ser ikke sådan en toiletskilt på. Ja, og så er der folk derinde på toilettet, så låser det. Ja, den er skidt, det er lukket. Det er nice. Hallo, undskyld. Hallo, der er ikke en tur til AIDS. Så, nu skal jeg lige holde en pause her. Der er ikke en tur til AIDS. Ja, og så giver vi flere penge, så vi kan... Du må ikke få en næse alligevel, selvom jeg ingen penge har. Det er lidt tynd for mig, at jeg ikke har nogen næse. Så kan jeg også gå rundt. Er det der bestemmer det derhjemme, hvor det skal stå hen? Nu er jeg godt nok fra København af. Ja, det er også. Okay. Ja. Bestemmer manden så, hvor det skal stå hen i København, mere end her? Ja, faktisk. Ja, her der er det kvinden, der bestemmer, hvor det skal stå. Det er derfor, jeg er på vej ud af byen. Ja, okay. Jeg synes, I skal stille den op et eller andet, så hvis det bliver regnvejr, så vi kan rende derind. En femmer. Hold da kæft, det ligner, du har det hårdt. Det er venstre, højre. Nu. Der. Nej, jeg skal have den herover. Bare lige her. Vi skal lidt længere derovre af. Så siger Lene, skabet skal have money i Sydbank. Skabet skal have money i Sydbank. Sådan. Jeg har sgu ikke lyst. Så tager jeg ham op på skulderen, så går vi en tur. Money i skab, eller ud af money, eller money ud af skab. Skab ud af money. Skab ud af money. Ingen spiller tid. Nå, der er sådan en Ja, jeg har sgu forstået. Hej. Wow. Og næste, kom. Ja. Ej, jeg har ikke lyst til det her. Nej, det kan ikke. Og næste. Så siger jeg lige tak for nu. Tak fordi I hjælper os med skabet. Hey. Skabet skal endelig være på vej. Sæt det ned.